Lol, der kommer zombies i Vanguard. Hvordan ved du det? Det står på Charlie Intel. Det er udviklet til Treyarch. Oh, spoiler, nice. Jo, hvad sker der her? Somebody took a big fart on the Verdansk map. Skal det nu nukes igen? Fuck, jeg glæder mig til at se traileren, men ifølge Liga, så siger det bliver en af de bedste Call of Duty-spil, der har været til dato. Ja, det kan jeg sige, at der er dog. Det har jeg da også bare været. Men jo, bliver det endnu videre. Det kan kun blive vildere. Du kan ikke korte noget, bliver det bedste cut til dato. Det kræver jo, det kommer an på så meget jo. Jamen, de sagde jo igennem med, altså med grafikken. Altså, vi bliver bedre og bedre til at lave bedre grafik til spil jo. Så det det handler om map designs, det handler om våben, det handler om idéer, det handler om storyline, det handler om så mange ting. Og bare mekanik, men nu er det sådan en Modern Warfare engine, så jeg tror altså, jeg vil sige, et World War 2-spil på en Modern Warfare engine, det lyder fucking sneakers. Og så er vi nogen, der ikke tager fast med, vi lige giver lidt gas på den der togvogn der. Det var kraftigt meget hurtigt med damage nu, mand. Jo, tak for Niklas. Det er når man ikke får en sideplads i toget, mand. Det er jo stunt. Fuck, det er kaos, det her, mand. Wow. Det er sidste stage nu. Den stunner, mand. Spændende. Oh, fuck, der er en klods der. Vi mangler kun én nu. Hvad er det for en? Jesus, mand. Hvad fuck er det der for noget suicide bomb og shit, nogen de laver? Så flipper der. Jo, du bliver næst airstriket. Train destroyed, jo, let's go! Jeg ved ikke lige, hvordan den der damage counter den virkede. Hvad sker der nu? Trailer. What the fuck? Vi er der flashback. Det er det der fly, der. What the fuck? Bro, vi blev nuket! Oh no! Se, come back! Reach X-Field Point, hvor fanden er det henne? Ah! Bro! We stuck as well! Bro! Ah! What the fuck is going on? Yo, granddad flashback, no shit! Jeg er også stående. Bro, hvordan fanden blev vi X-fillet i det her, mand? Det er fandme det blander for dansk, der siger noget det her, mand. Aaaaaah! Bro, vi skal hjælp! Kom. Oh, nej. Typisk. No. Slam. Yo, så er der trailer til Vanguard! The whole world is burning. Sometimes, the only way to put out the flames is with more fire. Call of Duty presents. Yo. North Africa. Eastern Front. Yo, Nazister. Western Front. Kraft, der er meget damage i den pistol, så den er bare lige kan skyde ham ned.
Jo, er det sådan noget D-Day jeg kan have? Jo. Rise, we rise. Jeg har kraften en frit fald, mand. Yo. Pre-order now and get early access to the open beta. Digital pre-orders get instant access to the Night Raid Mastercraft and Black Ops Cold War and Warzone. Pog? Skal du til at pre-order? Det er sygt. No, det var ikke bare det, vel? Jo, jeg tror bare, det var et event for traileren. Det var det. Men så kan jeg også godt fortælle, at jeg for en uges tid siden var med til et møde, hvor jeg fik alt at vide. Så jeg fik alt muligt spændende at vide, og der... Hvad fanden var det? Jeg fik at vide her i... Det var allerede sidste uge, jeg så traileren. Så, men jeg fik at vide, at jeg måtte fortælle nogle ting omkring spillet, når det... Nu skal jeg se her en gang. Yes. Jeg kan fortælle, at... Der kommer singleplayer-kampagne, der kommer zombies, der kommer Warzone-integration, og der kommer 20 maps ved launch. Der kommer noget, der hedder Champions Hill Mode. Jeg ved også ikke lige, hvor meget der er. Meget, det er lidt svært at forklare. Så kommer vi flere maps, præcis. Specielt i Circus 6. Så det bliver der 100 nok. Det bliver der 100 nok. Antiteam vil også være fået. Jeg tror, der kommer antiteam med. Det må jeg næsten gøre. Hvornår udkommer det? Det kommer den 5. november. Så når man sagde, den stol dog ikke. Hvad koster det? Det kommer nok til at koste de der 60 euro, som det plejer. Det er også her. Der står alt omkring alt muligt. Der kommer zombies også i, åbenbart, som bliver lavet af Treyarch. Det er same as boys. Så der kommer masser af folk, man kan måske få høje FPS. Jeg ved ikke, om det kommer til at gøre så meget ved Warzone. Men nu må man se. Cross everything, play progression engine. New champion hill mode. Det glæder man til at se, hvordan det fungerer. New Warzone map and anti-cheat. Jo, der kommer nyt Warzone map også. Jo, nyt anti-cheat og map. Jo. Warzone set to make. Der står her omkring Warzone. Warzone set to make Call of Duty history with a brand new main map launching later this year. With development led by Raven Software. Brand new menu map. Ooh. Warzone will also feature a new PC anti-cheat system across the entire experience when you launch it with the new map. Yo, der kommer anti-cheat! After Warzone will also continue to honor you, your past gameplay experiences and universal progression, blah, blah, blah. Is that good at the fuck, hvor lækkert, man.